Vi ikke alle lige for vor herre. Iblandt os, der går nogle gange mennesker, som har ganske særlige talenter. Og en af dem, det er dig. Velkommen til, Poul Panasonic. Mm. Og du har en meget, meget veludviklet smagssans, har vi fået. Ja, det må man nok sige. Skal jeg være helt ærlig? Ja, det tror jeg, vi alle sammen sætter pris på. Ja, så er den rigtig, rigtig god. Jeg kan lukke øjnene, og så kan jeg faktisk mere eller mindre orientere mig bare ved hjælp af tungen. Altså, du slikker dig? Så ved jeg, hvor jeg er. Hvor er du nu? Kan du mærke det? Jeg er altså her, ikke? Sådan. Sådan. Godt. Men vi, på den måde kan man sådan set, vil jeg sige, slikke sig igennem livet. Pragtfuldt. Aldrig er man i tvivl. Ikke? Nej. Den er. Ja, vi skal jo prøve lidt forskellige ting her i dag. Ja, du skal bede om at lukke øjnene, skal smage på nogle ting her om lidt, ikke? Jeg er jo helt tosset med at smage, jo. Ja, ja. Jeg er vildt med at smage, og så alt det, der foregår i soveværelset. Jeg har jo en dejlig kone, der hedder Sandra, jeg godt kan lide at smage på, hvis du forstår sådan en lille en. Ja. Ja, det tror jeg godt, jeg gør. Men lad os prøve en gang. Hvis du prøver at lukke øjnene en gang, så skal vi se. Nu bliver det spændende. Er det manden med verdens bedste smag? Må jeg sige løg? Ja, det gør jeg i hvert fald. Nu lukker du øjnene, og så skal du gætte, hvad det er, jeg giver dig på tungen. Ja. Værsgo, luk øjnene. Ja. Her. Hvad er det? Hvad er det, vi har fat i her? Ah, det er en fise. Nej, det er det altså ikke. Det er ingen fise. Og lige, må lige smage igen. Ja. Hvad er det? Det er ingen fise. Åh, det er en fise, det der. Nej, det er det altså ikke. Det er ikke en fise på øjnene. Altså, det er en burgerbolle. Så Sandra fandme taget røven på mig! Kunne du have en chance mere? Giv mig en ting til! Sandra, for helvede! Prøv at smage her. Ja, luk øjne. Hvad er det her så? Hvad er det, vi har der? Ej, det er en fisse. Nej, det er ikke en fisse. Det er en fisse, det der. Kom ind. Det er en fisse. Nej, det er. Prøv at åbne øjne. Kom, giv mig noget nyt at smage på. Nej, lad være. Hvad er det? Det er fisse. Nej, det er ikke fisse. Og så er Sandra... Ej, så har man da ikke fået sex nok i 25 år! Ja, det er vildt ked af at høre. Jeg er vildt ked af det. Så skal jeg vel også bare til hjem nu. Ja. Med bussen sikkert, og jeg som tror, jeg har kørt frem og tilbage i en fisse i 25 år. Ja. Så er det så bare bus, jeg sikkert har siddet i. Ja. Tak, Sandra. Ja. Hej.